Hej, jeg hedder Kåre Schultz, og der er nogen, der kalder mig hardcore. Det kan være, det er retfærdigt, det kan også være, det ikke er retfærdigt, det gør ikke så meget. Jeg har ikke noget imod øgenavnet, jeg synes, det er meget sjovt. Og jeg tror, det stammer fra, at i mange år, hvor jeg har arbejdet, der har jeg altid tænkt, at når man når frem til en løsning, der er det bedste for det firma, man arbejder for, så er man nødt til at implementere den. Og så hjælper det faktisk ikke noget at vente og bruge rigtig lang tid på implementeringen, så kan man lige så godt få det gjort. Og det er nok det, der har gjort, at folk synes, det er lidt hardcore, at man bare siger tingene, som de er.